Bestilling eller fornyelse af SSL og TLS-certifikater sker naturligvis med få klik i TrustView. Uanset om det er domæne, organisation eller extended validerede certifikater, så understøtter og automatiserer TrustView hele processen. TrustView Backend sørger for bestilling direkte ved certifikatproducenten og tilføjer tekstrekorden i jeres DNS. Herefter valideres DNS, og certifikatet er nu tilgængeligt i TrustView og kan distribueres. Enkelt, hurtigt og systemunderstøttet fra A til Z. TrustView. Opdag, overvåg og automatiser håndteringen af alle certifikater.